De kan stå tiden om rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonihøren. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Kommer hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her, Mette. Forbi kolonihøren. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Okay, I har det, drengen. I har det. Jeg tror på det. Ja, over. Ja, godt klaret på byen. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi kolonihøren. Der møder de. Nej, Cykle dem ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihøren. Ja. Vip